begyndte vores rejse. Et samarbejde med DHL bygget på tillid og vilje. Fra første dag vidste vi, hvad der skulle til for at skabe succes gennem kvaliteter, fælles spil. Før solen står op over Danmarks land, er Unico Boys allerede i gang. Hver eneste pakke bærer et løfte med sig til en kunde, en familie eller en virksomhed på sin vej. Vi leverer ikke bare fra dør til dør, vi leverer tillid, ansvarlighed og meget mere. Hvert stop vi tager, hver kilometer vi kører, viser den stolthed, som Unik repræsenterer. Vi er Unico Boys, vi leverer mere hver dag. Vi skaber tillid, vi skaber smil og gør en forskel langs vores vej. Mennesker og kvalitet, vækst og bæredygtighed sammen med DHL Express står vi stærkt som et hold. Exceptionel service, det er det vi bringer med passion og stolthed i alt hvad vi gør. Hos Unik gør vi tingene ordentligt med respekt, ansvar og professionalisme. Vi tænker fremad, finder løsninger, udvikler os gennem samarbejde og ambitioner. Succes måles ikke kun i tal, men i relationer og tillid overalt. Gennem vores handlinger skaber vi troværdighed, og gennem vores indsats skaber vi pålidelighed. Vi går den ekstra mil for hver kunde vi møder, for kvalitet er det, der gør forskellen. På videre of choice er målet vi ser, og derfor stræber vi altid efter mere. Mennesker kommer først, det er vores værdi. Vi hjælper hinanden og står sammen, fordi de stærkeste hold bliver bygget med respekt og et fællesskab, hvor alle bliver set. Og Kenneth Wagner Jensen går forrest med et smil, som gør selv de travleste dage værdifuld alligevel. Altid positiv, altid klar til at forstå og hjælpe holdet med at nå vores mål. Hans energi samler os dag efter dag og minder os om styrken i fællesskab. For de bedste resultater bliver skabt som et hold, hvor alle løfter sammen og står skulder ved skulder. Focus 2026. Focus 2026. Focus 2026. Employer of choice, profit of choice, investment of choice, green logistics of choice. En vision, en retning, et hold. Vi er Unico Boys, vi leverer mere hver dag. Siden år 2007 med DHL Express har vi været med til at vise vej. Mennesker, kvalitet, vækst, bæredygtighed, exceptionel service, ærlighed, respekt, engagement. Sammen med DHL Express bygger vi tillid år efter år. Vi er Unico Boys, et hold, en mission, en standard. Vi leverer tillid, vi leverer kvalitet, vi leverer fremtiden. Fra dagens første stop til den sidste levering om aftenen.